modstandsbevægelsen under 2. verdenskrig og Gustavrøret. Tyskland de ville i 1914 gerne indtage Norge, men for at gøre det, så blev de nødt til at have kontrol over Danmark, fordi at datidens fly ikke kunne flyve helt fra Tyskland op til Norge. Og på det tidspunkt så lå der i Danmark, eller snarere sagt i Aalborg, en meget stor lufthavn. Derfor angriber Tyskland Danmark den 19. april 1940. Vi er en flok svækling dengang, og efter et par få timer så overgiver vi os. Tyskland de ser på det her tidspunkt ud til at vinde 2. verdenskrig, så danskerne de finder sig rent faktisk ret meget i det. Fordi at danskerne er af den ariske race, som man kalder det, og som tyskerne også er, så var forholdet til Danmark, mellem Danmark og Tyskland, meget godt, og vi får lov til at have vores egen regering og delvis selvstyre i forhold til andre lande, som Tyskland havde indtaget, hvor at de får ikke lov til at bestemme en skid. Men i 1942 og 43, så begynder det at gå lidt dårligere for tyskerne. De taber land i Rusland og Nordafrika, og det begynder generelt at gå tilbage for. Danskerne, de begynder derfor at organisere sig og lave sabotage. Det her, vi får rigtig kendte grupper som Churchill-gruppen og drengene fra St. Petri. I august 1943, så får den tyske besætningsmagt nok. Og så siger de, okay, prøv. Nu vil vi have indført dødsstraf og for sabotage og en række andre ting. Det her, det sagde den danske regering dog nej til, fordi at, ja, de vil ikke have dødsstraf til deres eget folk. Så den 29. august 1943 sker det kendte augustoprør, hvor den danske regering de går af, og tyskerne de tager magten for alvor. Den 4. maj 1945 bliver Danmark så befriet af Tyskland, og ja, anden verdenskrig over for os.